rende ud. Jeg må godt få Apple. Nej, først du har rendet det der med. Du skal lige rette det der matematik noget. I skal have matematik, okay? Og det er nu, eller skal lære. Et af mine kræftdimensioner slår dig ihjel, for I slapper brænde sendingsmand. Og ja, eller så får du ikke Apple, hvis du glæder det der, fordi pause, de er så ret i usel. Du skal lære noget sådan ting. Okay. Jeg får først Apple, der får Apple, det hvis jeg gør så bliver jeg slået i slag brænde sendingsmand. Det skal okay. Det giver... det er svært. Det vil give 12. Og det giver... Det vil give 1. Det er svært, det der. Det... Jeg kan ikke regne ud. Ej. Jeg kan ikke finde ud af det der med dem at regne ud. Jeg kan godt finde ud af det. Og det var give... Det giver 1. Det her, det skal give... 5 plus 5, det vil give 10. 10 plus 10, det vil give... Ja, det skal de finde ud af. Det kan det være. Det er rå... Nå, må man sige delen. Eller, ja. Husk at skrive det derop. Fordi jeg hurtigt gør det. Og mere pause for I, okay? Vi kigger ret ud. At på det giver 10 plus 10, det giver 65, 77 plus 10, det giver 99. Eller, jeg tror... Jeg er god til ret ud. Det giver 8, det giver 2, det giver 19, det giver 0, det giver også 0, det giver 1, det giver 10, det giver 20, det giver 87. Så, nu kan du se, jeg har ret, fordi jeg plejer altid at være god ved matematik. Jeg plejer at være god. Jeg plejer at være dårlig til det. Jeg plejer ikke at være god til matematik. Lad os se. Det er rigtigt. For plus A med 9's. Og Naminius for minus F, det er ikke rigtigt. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Alt rigtigt, men det er alt forkert. For plus A minus F, grøn og rød. Så ja, så vi bankers, Elias. Det er fuldstændig rigtigt, Elias. Det er det. Yes, jeg har ret. Yes! Nu skal du bankes, Elias. Ja. Ikke bankes. Og nej, Elias, du får... Den her er forkert. Det er det samme, det der. Lige det samme forkert. Du skal bankes, Elias. Bare et slag. Nej, jeg kan ikke bankes. Nej. Men Elias, jeg har forkert. Du har ret, ja, jeg har forkert. Nej. Du skal... Jeg har ret. Wow, jeg får de briller. Nu får jeg lov til at have de der briller. Nu er det mig, jeg skal have Apple. Skal jeg bare Apple? Det siger jeg igen. Vi skal bare spille Minecraft. Vi skal bare spille Minecraft. Spiller vi Minecraft, så yes! Jeg har fået en ny skin til Minecraft. Yeah. Så har du noget godt. Nå, har du ikke mere pause? Okay. Du skal op på noget mere. Okay? Aha. Jeg er stærkere end dig.
ud af skole, så skal jeg bare hjem. Og i denne vej. Ja. Og jeg skal lige have min appe med. Okay. Og så min skoletaske. Så nu er jeg hjemme med min skoletaske og min appe.